og efterbilledet siger alt om den enorme forvandling, som boligblokkene i Højvangen i Skanderborg har gennemgået. Sådan så det ud før, og sådan ser det ud i dag. Jeg kan jo næsten ikke få armene ned, fordi vi synes selv, det er blevet rigtig, rigtig godt. Vi har fået rigtig meget ud af det, og vi får rigtig mange tilkendegivelser også omkring boende, og ikke mindst beboerne her også, at hvor er det blevet flot. Altså, det er jo et helt nyt sted. Forvandlingen har betydet et enormt løft for både boligerne og for det sociale liv omkring boligerne. Else Hylleberg har boet 12 år i afdelingen. Hun har været genhuset og flyttet tilbage i sin lejlighed igen. Før synes jeg, det var ret kedeligt at være her, og det var sådan lidt trist at se på, også fordi at det var ved at være gammel, og det trængte måske til en manerpels og sådan noget. Så det er jo bare blevet så flot, og alle mulige mennesker, der kommer, siger jo, wow, hvor er det flot, og hvor er det smukt og sådan noget også. Så det er jo ubeskriveligt, hvordan det er blevet i forhold til før. Skanderborg Andelsboligforening har renoveret de 390 boliger som del af en helhedsplan støttet af Landsbyggefonden. Det er blevet til nye facader, altaner, installationer og tag med isolering. Derudover har lejlighederne fået decentral ventilation med varmegenvinding, nye badeværelser, vinduer og døre, en gennemrenovering af boligerne. Else Hylleberg bor netop i en af de 76 lejligheder, hvor der er lavet tilgængelighed. Det vil sige, at der er elevator og ekstra plads på gangarealer. Det giver en sikkerhed. Lige i øjeblikket betyder det ikke så meget, men på sigt gør det jo, fordi at jeg kan blive boende her, selvom jeg skulle være i den tilstand, at man for eksempel er kørestolsbruger eller sådan noget, så behøver jeg ikke at flytte herfra, som man gjorde tidligere. Så på sigt er det jo rigtig godt, at man bor her. Og jeg har tidligere overvejet at tænke, at jeg skulle flytte herfra, men det skal jeg ikke mere. Fordi nu behøver jeg ikke at flytte fra, selvom jeg bliver handicappet på en eller anden måde. Og det synes jeg er dejligt, at man ikke behøver det hængende overhovedet og tænke på forandringer, fordi det er der ikke behov for. Boligerne er opført i begyndelsen af 70'erne, og området har tidligere haft et dårligt ry blandt beboerne og været præget af kriminalitet og hærværk. Den har haft en overgang, hvor der var bare lidt præg af, at der var mange af en bestemt gruppe, og der var lidt meget ballade og så videre, men det har vi så egentlig fået styr på, også inden ombygningen, men vi tror, kvæg nye rammer også, at det er med til at holde løftet, at vi bevarer en god sammensætning af borgere. Vi kan fastholde ældre borgere, ikke mindst, fordi vi har fået elevatorer ind i øget tilgængelighedslejlemåneden, og tiltrække nye familier. De nye Højvangen har allerede skabt stor opmærksomhed, for eksempel blandt lokale ejendomsmalere, der kan se, at interessen for omkringliggende boliger er stigende. Når man kommer kørende hertil som ny køber og kigger på området, så kører man ikke forbi og kigger på, og det er blokkerne. Man kører forbi og siger, okay, der er nogle boliger der også. Det er ikke træls at bo her. Det har det været før. Jeg har selv boet her jo. Men det tror jeg bestemt ikke, det er mere. Altså, jeg ved jo folk, som synes, at de kunne være sjovt at flytte til. Fordi det er ikke det samme mere, som det har været. Det er rarere at være her.